I gamle dage var folk nok trængte på mange måder. Det er slet ikke i tvivl om, det var. Livet var hårdt dengang. Men jeg tror alligevel, at folk havde en tættere kontakt til sig selv og til den natur, de var en del af. Så da de første mennesker kom til stedet her, så byggede de en by. Og da de samledes for at give byen en navn, var der ingen tvivl. De kunne mærke energien på stedet. Og de kiggede på hinanden, og så nikkede de. Og der var ingen tvivl. Den første by på stedet skulle hedde Snedsted, for også dengang var Sned navnet på noget, som var en lille smule skævt. Ja, der er jo en grund til, at Thylejr ligger heroppe. Et sted, hvor lidt skæve, for at sige det mildt. Mennesker mødes og har nogle andre idéer om, hvordan tingene skal se ud. Verdensuniversitetet. Ja. Og hvor skal mennesker tage hen i Danmark, der tænker på hinanden, der har nogle andre idéer, måske er lidt på sned i deres måde at se livet på og være på som mennesker. Findes der et eneste sted, de kan tage hen? Ja, faktisk. Der findes et sted i Danmark, hvor de kan ty til. Stormy Monday, but Tuesday's just as sad. They call it Stormy Monday, but Tuesday's just as sad. Social sad. Saturday, I got to play. We go party on Friday. Saturday, I got to play. Sunday I go to church
kind like me down to play. Lord have mercy. Lord have mercy on me. Lord have mercy. Lord have mercy. Et af stederne hedder Gallegården, Skærlund, og der er masser af plads. Så hvis din tanke er lidt på snø, du er kreativ, og du søger et sted at ty til, ja, så ligger det ikke mere end 3 km penge for Hundborg. Og ja, velkommen.